altså frispark, som Lerby sparker. Elkær, Berggren, vi kan Lavgård vinde i strafsparkfeltet. Og Lavgård. Nær kampen med russerne, det ved vi. Nummer 10, Kristoffer. Og de har medspillerne. Lerby. Fremlægningen til Frank Arnesen. Og så Lerby. Og så skud. Nej, Arnesen. Der så vi komme en af Søren Lerbys lange fremlægninger. Noget af det, som bør være et af de. Her kommer Lerby. Bare lige højre midtbanespiller. Lerby overlapper. Lad os se. Og så Jesper. Færdag. Lerby. Hjælpe i en kikset situation. Jan Nielsen. Jeg synes, vi får meget plads på midten. Det er som om russerne har i hvert fald meget respekt for helt tilbage, når vi skal til at bygge angreb op. Det giver vores. Højre siden vil måske det, der er kommet lidt bag på det danske hold. Han er ikke længere i venstre siden, som det er vente. Der er ikke noget med frem. Det hedder Jens-Jørgen Bertelsen og Jesper. Lerby. Skal der komme nogen i højre siden? Der kommer også Laudrup. Lerby med ind på midten. Der kommer LK i luften. Lerby. Og Berggren. Pligter, man ved også, at han skal med frem. Det er det Lerby, der finder ham lidt akavet tæmning der. Men aldeles udmærket. Før Svend. Og bare det ikke er for, at vi bliver lukket for mig frem, for de kommer jo hurtigt den anden vej, når de bryder vores angreb. Hyggelig hurtigt, synes man. Det er ikke helt med sine driblinger, Jesper Olsen. Det er Danmark, der er fredest. Det er så flot målscorer som 54-22 i de 25 landskampe. Eller forløbet 24 landskampe her. Det er så 55 målscorer i den her superklang. Under sig. Så Lerby. Og så ro med i forsvaret. Liga 2, det er Danmark. Og her er den nye spiller. Nu er det den Sigmund Kovic. Det er lavt op. Og han ligger indad skruet. Kommer Damian Enker. Og så er der kvalitet. Hånden skal nå at fly klokken 19, hvor denne kamp bliver slutter lidt i 18. Men lad os håbe, at ja, det er et slag på indersiden af knæet og låret, ser det ud til. Kamp kan vi dårligt undvære. To danskere kommer op til eventuelt at erstatte ham. Han er ikke Andersen og Jeffrey Mann. Lad os håbe, det bare er slaget. Og han bliver løbet klar. Han har et øjeblik fra ham. Bertelsen. Lerby. Så vi har lov at gå lidt rundt på sit ben, så fremheden fortager sig.
Smyth. Vi har også meget spil på midtbanen i øjeblikket, Rosa. Ja, Morten går frem og hjælper Jens Jørgen Bertelsen. Og Morten er stadig med i højre siden. Jesper kommer og hjælper ham bag. Lerby. Lerby går ind. Flat ind til Elkær. Det er næsten stolpe. Fremtvinger det første danske hjørnespark. Enormt hurtigt reageret af Basal. Så er Lerby. Og så skal skuddet komme med venstre ben. Oh. Igen en flot redning af Basal. Vi må meget gerne i den følgende tid, vi kan prøve at se her igen, hvor han faktisk ved at blive overlæst, men vi må meget gerne sætte ham på prøver, for der er ingen sløse, tjuskede, små afleveringer eller driblinger. Og det er nok især Jesper, vi skal have til at blive lidt mere påpasselig, som for eksempel der. Det er jo dejlig fodbold. Der er han igen, Jesper. Ja. Heller. Så er han ved at blive. Ja, prøv bare. Han har vist i den tyske Bundesliga hans langsomme ja, hul derinde. Ja. Danikov. Og så rigtig med. Så rent som kampen har været indtil nu, burde det være. Hyggelig stærke fysisk. Super Smyth. Ja. Lerby! Han ligger lige så lavt, så han ikke noget kan nå at få svinget panden, men bare rørt bolden. En herlig aflevering fra Jesper der. Der kommer Lerby for lidt tid til at reagere på, da bolden går over Søren Lerby. Er inde til at samle en eventuelt i postkamp. Søren Lerby. Mikkel Lauter. Her i starten af anden halvleg, så han føler, at han er med i rytmen med det samme. Arnesen er gået i venstre side. Og der kommer den på. Ah, næsten. Perfekt aflevering fra Lerby. Man prøver lidt. Lerby. Jo. Lerby laver frispark. Frikmand med fremme. Det vil jeg også gå med. Søren Bertelsen. Du sikkert har fået ordre på at blive tilbage. Og så skulle jeg Lerby. Okay. Skifte helt over til modsatte side, hvor Morten ligger. Dejligt set af Preben Elkær. Søren Lerby er inde på midten. Også Elkær. Hansen lægen til højre, og Kalle Hansen holdleder. Så til venstre i billedet. Søren Lerby. Dejligt rykket i position af Søren Lerby. Lovdrup. Bare vi skal have ro over det, og det skal vi også bruge de pauser i spillet til. Det er det kræver. Det er vi. Stikningen frem af banen til Elkær. Ja, det er godt Søren Busk. Og det er, hvordan han hjalp Lerby i en trængt situation. Og Lerby går så op og hjælper ham til gengæld. Der går ind inden på midten. Sådan der by. Morten Olsen lister med frem. Der by. Jeg kan se, at det er med vilje. Man kan lige se, at han vender siden til. Den er. Kan få det ind forvejen. Formentlig, ja.
Hansen. Lærer du sin hjælp bagud? Søren Lerby har taklet en Ladikov. Og så laver du. Lerby går med ham. Godt rykket med af Lerby der. Kinger russerne til at koncentrere sig. Michael Laudrup, det er 4-1. Ja, der er spillet 19 minutter anden halvleg. Det er hans anden optræden. Her med nummer 6 rykker med, tvinger russerne til ikke at kunne koncentrere sig fuldt ud om Michael Laudrup. Men sikke præcis skud. Ja, det er nærmest utroligt. Og så spiller det nu Mexico. Mexico. Kan de holde stillingen eller føringen, ja, så er det så sandelig også et stort skridt, der er taget. Vi står på nummer 11. Billander. Og lad os da bare angribe. Elkær er helt fri uden at være offside. Lerby inde på midten. Elkær kan selv. Næsten der. Lanikov. Og den over den morgen. Ja, der er indkast. Dansk indkast. Skal bolden have lov at køre i trekanter. Søren Bertelsen har næsten en hel banehalvdel og bolder sig på. Og Lerby. Og Lekær. Og Mads Andersen bagved ham. Lerby, halvanden minut igen cirka. Ja, der er kræfter til en afslutning også her. Elkær kommer